sagde jeg sådan, ej, du skal lige høre ugens joke fra sådan Karl lige nede på værelsen, ikke? Så for mig det blev joken der. Ja, men det er ikke altså, så sjældent, der kom sådan noget, et fornuftigt spørgsmål ud af Karl, sådan once in a lifetime. Det kommer ikke med over. Ja. Falster, Lolland Falster. Altså, jeg bor på Falster, men jeg kommer fra Lolland Falster. Altså, man kan dele sådan Danmark i sådan, altså Jylland, Fyn, Sjælland, Langland og så Lolland Falster. Men jeg bor på Falster. Så det er ikke, hvad der sådan, sker for Mads, Lolland og Falster. Nej, det hedder Lolland Falster. Nå, jeg ved ikke, om han er blevet sådan tabt som barn eller måske der han har så stort et hoved. Nå, men som sagt, kør tvillinger. På vores gård får man siger sådan, altså tvillinger 4 gange om året sådan højst. Og så sker det jo, altså ligesom til normalt fødselagtigt, at en kat kan jo tage alt maden inde i maven på en ko, så den anden ikke får så meget. Så er det tit, at en af dem dør. Så Sille, så var det jo hjemme hos mig i en weekend, og så skulle se, hvordan det hele sådan så ud, og så begyndte hun kraftedeme at tude, når hun ser den der døde kat der. Og det var sådan, hvad? Du kan godt spise en saftig rød bøf, som bare, hvor en ko bare blev slagtet og tæller, og du kan få noget mad at spise, men du kan kraftedeme ikke tage naturlig død, altså. Men så var det på grund af, at Sille, hun er ikke så meget for store dyr, bare. Det var sådan, wow, chok. Fordi at jeg var sikker på, at altså Karo fra Hellerup var sådan meget, kør, lugte, og så Sille, der var sådan, spændende, Men lige omvendt. Sille, hvis vi siger, at Blueberry bliver en ko. Er tæt nok en ko til at tage et billede? Hurtigt! Og det styrer, og skal tage et nyt. Nej, ikke tættere. Og Karo så helt sådan, og rører med panden, der det var, hun var helt ned sådan tæt på at røre, så hun fik ikke noget mælk ud, men det er sådan lidt, jeg kan vælge til at trykke på en kat. Men Sille, så hun holdt sig med til sådan, altså høvet, der var i stallen. Nej, der er hø, det er en træform. Jeg kastede det op i luften. Der er bedre med til at gøre det. Så kom Karo. Ja, jeg vil være med. Og så lærte de meget med det her. Men de fik et meget stort chok, da de så kom ud. Det var meget sådan, altså mudder, altså lort, ikke? Og så var det ikke så meget overraskende. De troede virkelig sådan, at kør, det var sådan med vinger og flyvedanse på regnbue-ting, og helt nyvasket gulv, helt rent hvide, og kun fik det bedste, og så kom de ud, så bare lort med lort på, ikke? Og der lugtede af lort også. De sprøjte begge to parfume i deres trøje, så de kunne lugte til det, når de kom ud i stallen. Så det var for slemt for meget. Altså, Karo fik smidt det jo, men Sille, det blev lige lidt op. Men de der kørte, de er nogle englebørn for mig. Altså, jeg elsker dem. Det er bare jeg øver mig lidt mere end Lasse, så jeg behøver kigge lige så meget ud. Så mega fedt. Sebastian kom sådan, vi har stemning, mega fedt show. Så kommer Lasse, og så skal jeg fandme redde lorten fra ham. Nå, men så mange af jer, som ved, så elsker jeg slik. Jeg har faktisk rekorden i man skal nyde det. Nå, jeg har faktisk rekorden i at spise klatkager. Det går jeg ud fra. Min gamle rekord, det var altså 8 her med et af mine første bror. Super fedt bror. Det var uplæst det der. Og så
Lige nu ærger jeg mig over, at jeg ikke spiser lige 2 mere, så det må så blive til næste gang, så bliver det. Men jeg elsker mad. Mad, det er højdepunktet bare ved alt. Altså til juleaften, der fuck gaver det bare mad, der er. Flæskesteg og lortet, det skal være bare med. Og til fødselsdagen og parkeret, hvornår kommer maden? Jeg venter på den lavkage der. En gang så ønskede jeg mig faktisk en flæskesteg i fødselsdagen. Det er jo sjovt, så var. Og man var sådan, nej, du vil aldrig få spist den. Hvad fanden snakker du om? Jeg skulle være væk efter 5 minutter. Sina har jo meget sådan, ej, vi bliver så tykke, når vi kommer hjem hos dig, Christina, og vi får bare så meget slik og usundt. Og det skete bare overhovedet ikke. Vi kom hjem, og så der om fredag aften, så fik vi kage og slik, tror jeg, man ved det var, ikke? Og så om lørdagen, så tog vi på McDa, og så Bente tog vi hen hos min farmor, og hun havde også nybagt kæmpe, flødeskum og småkæmpe, stil og soda. Og så kom vi hjem hos mig igennem aftenen, og så min mor taget is op. Og så om søndagen, før vi tog afsted, så fik vi så rester, ikke? Altså, slik, godt. Og det var sådan, så jeg synes bare, at vi fik intet, altså. Det er standard for mig, ikke? Så jeg har også købt slik til den her weekend her. Synes jeg, I skal se. Og for 206 kroner. Der er okay. Slik. Suk. Slik, den er. Bare så ring til dig. Det skal vi på det. Rune. Bolsjer. Og så nogle stænger her. Og så lige taget til at give mere på scenen, fordi det er sådan lidt for købeligt. Sammen. Så må jeg spise det i min små. Ja. Ja, det er også mig, der har ønsket mad her. Så vi kan godt glæde til sådan aftenreglerne. Helt vildt gode. Og de der isstafler. Og maden der. Ja, men jeg håber, jeg har lært mine roomies meget inden for mad. Fordi jeg sådan, ja, jeg har i hvert fald lært en ting om blæksprutteringen. Kender I det? Jeg ved ikke godt, hvad blæksprutteringen det rigtigt er. Det er rigtig rørmuskel fra en gris. Vidste I godt det? Nej. Men altså, man kan også det er rigtigt nok, man kan også godt bestille, rigtig blæksprutteringen, ikke? Men det er sådan, man kan få på fine restauranter, sådan noget, ting sådan lidt om skolen har råd til sådan, rigtig blækspruttering. Ej, stop. Ja. Men ja, jeg har sgu lige, jeg har ikke så meget mere, men lige her til sidst, jeg vil sige, at jeg regner med, at når jeg er færdig på HTL, så skal jeg til Indien. Det regner jeg med. Hvis de godt har kørt, de var heldige dernede. Det er mega fedt. Jeg ved ikke helt, om jeg kunne klare det, fordi at fordi de er heldige, så kan de jo ikke så langt. Og jeg elsker mad. Så jeg er ikke glad for, hvis en ko lige også bliver trappen en gang. Jeg elsker at køre og spise, og jeg elsker at køre bare som normalt. Det er ligesom, hvis din ko kører meget spændt, ligesom hvis I også mister et kæledyr. Og jeg har et rigtig godt sådan sammenhold med dem. Vi snakker rigtig godt sammen med dem. Men meget. Det er sammen med dem, vi snakker med dem.